Okay, goddag. Mit navn er Hanna. Vi har Lasse Bjerre Christiansen her. Ham er med en stor konkurrence med en fisk her. Hvad sagde du, Lasse? Er det en stor en? Ja, mellem. En mellem, sagde ham. Skal vi filme her? Der har han lige. Okay. 3 minutes more. 3 meters long? 3 minutes more. Oh. Not to 3 meters. Ja. Og tourguide sagde, giv ham 2 eller 3 minutter mere, så han er træt. Hvad sagde du, Lasse? Ja. Det gør vi. Bare. Lasse koncentrerer her. Så zoom ind på Lasse her. Masse koncentrering. Så her er vi. Lidt man får jo kaldet. Kom så, Lasse. Hvor er du en bøsser? Okay. Så, nu kommer den her. Det er meget teknik her. Nej, det gør den ikke. Okay. Jeg tror, den kom. Ål og i igen. Det er så med en thaifisk. Ja, grunt, Lasse. Film. Ikke med billeder. Okay, vi skal tage en... Det er så anstrengende. Vi siger dig efter reklamer. Tak. Bare film fisk. Film fisken. Okay, du. Er det her? Eller ikke? Okay, den er ikke der. Jeg troede, den var der. Hør efter ham her. Hvor er din fisk, Lasse? Den er der. Et eller andet sted. Kommer nu. Så er det Lasses anden monsterfisk i dag. Anden stor fisk. Rigtig stor fisk. Det er en rigtig stor fisk. Tror jeg. Tror Lasse. Jeg er ikke sikker på det. Det var en baby. Er det bare en baby? Det var en baby. Babyfish. God baby. What do you say, Gary? Just a baby? Just a baby. Just a baby. An ape? What do you say? Just a baby fish? Big baby. A big baby. Big baby. Så er det en stor baby at sige ape. Og det er bare en baby, siger Gary. Nice. Nej, nice fish. Nej. Nice fish. Nice fish. Nice fish. Okay. Men Lasse bare sagde, at han er træt og klar for whisky. Se der. Prøv at se det. Okay, så det er en monsterfisk, ikke en mand. Så her kommer Abe, ham hjælper mal. He's heavy, but not fat. He's heavy, but he's not fat. So he's 20 kilos. Not do that. No. 15. 15, 17. Yeah. 20. I look a 5 is bigger, but Close up on the eye. Øjne. Gilde. Film den bare. Hejle. Film bliver meget mindre også, ikke? Okay, hej Lasse. Så tag din fisk. Sådan, nu har vi klaret. No, Lasse, hold him. Hold him. Give him a cuddle. Se den, vi kan ikke have Lasse og hans fisk i billedet. Okay, farvel. 2 sekunder, Lasse.